Det er bare, jeg er ikke vant til at spise så fint kære. Det er altså bare bærens dårlige øje, og så er det ned en haps, ikke? Ja. Så ideen er her, at vi har en sprød mørdags på i bunden. Og skjørt over, det er smager. Fantastisk. Og så har vi manden fyldet indeni. Og så isen er sådan en slags blød soft ice, som kan spise til dem. Som jeg sagde før, man kan sagtens spise til den. Den kræver ikke is. Hvad vil det koste at lave? Jamen altså, det er jo relativt nemt, det kan ikke sådan lige løbe. Altså, der koster det jordbær, det koster, kan man sige. Og så mørdejen, det er jo lidt mel og lidt æg og lidt smør. Og fyldet, det er mandelmel. Altså, mandlerne koster lidt. Hvad koster det, Morten? Ja, sig, det koster måske, jeg tænker, den koster en 30-40 kroner. Modtaget, sådan. Det var bare det, vi hører. Morten, tusind tak, fordi du kom. Det smager sublimt opskrift på vores hjemmeside, naturligvis. Lad os lige lukke programmet af i dag med en god stemning. Vi havde besøg af Fatman, som var inde at spille nogle sommernumre for os. Prøv lige at høre her.